skal lave tunapasta i dag. Vi skal bruge selvfølgelig tun. Og jeg har her tun i vand, og man kan godt bruge tun i olie. Men det eneste tun i olie, som er her i Hero, det er tun i soybeanoil, og det er helt forfærdeligt noget. Så her bruger jeg tun i vand, og jeg blander det sammen med olivenolie, så den skal jeg også bruge. Ja. Og så har jeg også hvidt Alaskan laks, og jeg vil gerne eksperimentere i dag, så jeg skal bruge den også. Så skal man også have noget vildløg og ost, hvad man godt kan lide, peber og pasta. Så det er tun og vildløg, ost, peber og pasta og noget persille. Jeg starter med tun. Jeg har den allerede åbnet, og så smider bare vandet ud. Jeg kan godt lide at bruge rigtig meget tun, fordi så smager det bedre. Det er bedst, hvis der er rigtig mange tun og ost, og resten af det der til en pasta. Så har jeg også laks. Og jeg vil gerne blande det alt sammen. Og jeg tror, jeg tager en stor, hvad hedder det her? Skål. Skål, ja. En stor skål. Så alt fisk kommer i skålen, og så har jeg gaffel, og jeg blander den sammen og deler den i små stykker. Sådan rigtig godt. Og blander sammen, fordi jeg bruger også laks i dag. Så ser den sådan ud. Kan man godt se det? Mm-hmm. Okay. Og så sætter jeg olie i med det samme, så tun bliver ikke for tør. Det er cirka en halv kop, men ellers det er hvordan man godt kan lide det. Men man skal vide, at når man koger pasta, og hvis der ikke er olie nok, så bliver det også lidt tørt. Så der skal være rigeligt olie i. Ikke for meget. Okay, så nu er tuna blandet sammen med olie. Blander dem rigtig godt sammen. Og så næste kommer vildløg. Og det jeg tror, jeg kan godt lide, når der er rigtig meget vildløg, for eksempel måske 1, 2, 3, 4, 5 stykker. Men jeg har den allerede, hvad hedder det? Presset, ja. Jeg pressede den allerede. Så jeg tager måske 5 vildløgstænder, eller hvad det hedder, og jeg presser dem. Og her har jeg dem allerede presset. Så jeg sætter den, kommer
hvidløg ind i tun og blender den sammen igen. Sådan rigtig godt. Og så sætter den til side. Nu er det ostens tur. Her har jeg cheddar, sådan her. Og jeg har også Edam. Men man kan faktisk tage hvad som helst ost, så længe den er hård. Og så hvad enten man godt kan lide. Så jeg tror, jeg tager sådan halvdelen af cheddar. Og sådan halvdelen af Edam. Og så jeg bruger rivejern. Og man kan godt rive det i større stykker, men jeg foretrækker at bruge det mindre, fordi så blandes det bedre sammen med resten af mad, og så smager det bedre. Så har jeg hele cheddar nu inde. Og jeg kan godt se, at den er lidt tør i hele pasta, så jeg tror, jeg kommer lidt mere olie i. Og jeg kan godt se, at der er stadigvæk plads for resten af osten. Så bare lidt. Og nu vil jeg gerne rive Edam. Gerne bare herpå. Sådan. Det bliver yummy. Jeg tror, det er nok. Så kommer resten af osten i skålen. Nu blander jeg det igen. Nu ser den ud, som den skal. Jeg kan godt se, at der er rigtig meget ost. Og det ser rigtig godt ud. Og så kommer der lidt mere olie i. Bare lidt. Og nu peber, hvis man godt kan lide. Og der er peber i maden. Der kommer lidt peber i. Jeg kommer ikke salt i, fordi tun er allerede saltet, og ost som regel er også saltet fra starten, så det behøver man ikke.
Hvis man føler, at det ikke er saltet nok, så kan man godt sætte lidt mere salt. Men ellers, jeg gør det aldrig. Okay, nu er den klar med osten, og det sidste detalje er persille. Og her har jeg lidt persille, som er allerede bevasket. Og jeg tror, i stedet for kniv, jeg bruger saks. Det er nemt, fordi så kan man komme persille direkte ind i tun. Jeg skal have lidt mere. Det er godt med friske persille. Smager godt. Nu er den klar. Og så skal man bare koge noget pasta og blande den sammen med tun. Okay, du har